De kæmper altså med retten til at møde Volkan Özdemir, Schweizeren, i finalen, som vi så før. Så overbevisende gør det af med Benjamin Angeli. Og har du en favorit i det her opgør? Jeg tager Toledo. Jeg tror han er bedst overskud. Men det er fordi, at han, selvom man ikke kan se på David Round, så har han en kæmpe skade i foden. Jeg har stået ham, han halvede på vej ind til ringen. Men stadigvæk. Han kan overraske. Han står og hopper rundt alligevel. Ja, han skulle da godt, synes jeg. Men det er jo heller ikke... Han har en bitte herreforhold til... Ja, det er han. Toledo. Så jeg er altså kommet ned fra 70 kilo-klassen. Hold kæft, det er flot takedown. Og gang i den fra starten af her i semifinalen. Han bliver lige samlet op og så dunket ned i gulvet. Og fantastisk. Han får vendt den på den måde. Ja, det er flot lavet der. Hvis Toledo bare lige fyrer et par low kicks af i David Rounds højre fod, så tror jeg godt, han kommer nemt til sejren. To gange 5 minutter er det altså. De kæmper her i semifinalen. Kæmper altså også om et WKN World Title bælte. Jeg tror, han blev ramt nede igen. De går til den her til sidst. God exchange der, som Toledo kommer bedst ud fra den. Round bliver ramt. Round, han er altså en tough dude. Det er han. Flot knæ der. Bare fortsæt med de her knæ der. Altså en herrefight, vi har gang i her. Ja. Ser ud til, at Round han bløder. Han bløder fra næsen af. Men da han har ham og fyrer en masse knæ af, der fyrer Toledo en masse uppercuts af. Spinning back kick fra Round. Han skulle måske fokusere på at jab det der skadet øje på Toledo, i stedet for at lave alt muligt andet. Ej, han bliver ramt flot der. Det er smukt, det der Round. Han kaster ham rundt, som om at han var en bamse, man. Og Round, der har... Det er Round, der har kontrollen. Ja. Jeg tror... Godt arbejde af spanierne også. Og så får han altså fat i benet nu. Ja, han går efter... Nej, han har den ikke. Han gik efter en heel ud, tror jeg. Han skal bare fortsætte med at hamre ham ned. Jeg tror, at dommeren stopper snart kampen. Ja, så har han overtaget nu. Ja. Og så er det spørgsmål om sekunder, tror jeg. Og der er det slut. David Round. Fight. Sikke en kamp. En herrefight. Det var rent 100 slagsmål, det der. Og det var altså en tough waliser, som gik hen og tog sejren her i semifinalen. David Round. Det er sindssygt, det der.
Og de kan godt give hånd, selvom de har været ude i noget af en kamp her. Noget af en herrekamp. Og David Round viser altså mandsmod her. Han har bollerne i orden. Ja, sådan kan man også sige det. Og var det ikke noget med, at du havde Toledo som vinder? Jo, jeg havde Toledo som vinder, men han har godt nok overrasket mig Round. Altså, men han kommer også fra Wales. Det er nogle hårde hunde derfra. Det så altså ud som om, det var en hård kamp. Ja. Og nu har han altså lige 2 kampe her efterfølgende, hvor han lige kan hvile sig. Det er også måske noget at sige, at han er sidst af de 2 semifinaler, får lidt mindre tid. Mens hans kommende modstander, Volkan Özdemir, altså bare har været igennem nærmest. Hvem tror du